smager meget godt. Men nej, det kan man ikke sige. Det lyder helt tosset. Dagtæt. Nå, det må du meget undskylde. Jeg aner ikke, klokken var så meget. Må det ramme nok til, at du kan tage frak med? Så løb jeg hele vejen. Ja, det tror jeg, som du øser med. Det gjorde jeg. Nå, hvordan har du så? Hvis jeg var dig, vil jeg tage den frak her og ryste den ordentligt? Jamen, det behøves ikke. Nå, jeg tror altså ikke, den var rigtig vant til. Det ved jeg sådan ikke. Det er den nemlig ikke. John har en med en til. Ja, du, denne her, den er fransk. Det er Johns tilfældigvis også. Er der noget i vejen? Hvad skulle der i vejen? Ja, det ved jeg ikke. Jeg spurgte bare. Ja, hvad kan du tale om? Altså, vil du gerne have at tage frakken af og ryste den af? Er det? Det må du virkelig selv om. Regn med om sommeren, det giver sommerforkølelser, og de er ikke til at komme af med. Der er ikke noget værre end at blive forkølet i august. Det var jeg for 2 år siden. Jeg spolerede hele ferien. Det endte med, at jeg smittede John. Hvad er det for en? Det er rigtigt. Fuengirola. Vi var begge to snottet i Fuengirola. Han var faktisk rigtig sød med det. I betragtning af, at det var mig, der havde givet ham den forbandede forkølelse. Hold så kæft! Hvad siger du? Jeg sagde, hold så kæft, når man var ude på. Ikke med noget. Jeg advarer dig bare, ikke andet. Ja, det er godt, du advarer mig. Men mod hvad? For jeg tror ikke, at jeg ikke har en skid at gøre med frakken her. Men jeg skal hurtigt få den af, hvis det absolut skal være. Det må du selv om. Jeg vil bare... Ja, advarer mig. Jo, tak. Det ved jeg. Nå. Nu skal jeg klatte den. De tørrer ret hurtigt. Nå, også her, hvor der er så få. Ja, de er imprimeret med noget bestemt. Ternitas. Du kan selv se, det står her i bordet. John har fået det at vide. Så for det. Jeg er overrasket over, at jeg var der. Så var det, det skete. Hvad skete der? Han begyndte at græde. Åh, han var ude på dækket med lignet. Der kom slet ingen lyd. Han græd bare. Det blev ved med at komme tårer. De løb ned af kinderne på ham. Det var ret sørgeligt. Hvad gjorde du så? Jeg hentede hans snopbrok og hans pyjamasbukser, og han havde sin morgensko på. Nej, hvad sagde du, mener jeg? Ingenting. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige, så overtog jeg mig noget i stedet for. Nå, hentede du en drink til ham? Ej, den var kun 4:30. Jeg gik ned og satte vand over til 10. Men videre? Ja, sådan var det altså. Og jeg kunne lade dem gøre frej til. Du? Ja, det må holde op. Hvorfor? John sagde det højt, og nu kan jeg godt se. Hvad for noget? Ægteskabsbrud. Jamen, du sagde jo, det var sjovt. Nej, du, John. Han kan sgu bare selv finde sig noget. Nej, du forstår det ikke. Jeg vil ikke såre ham. Hvad med mig? Nej, det er John, jeg må tænke på. Jamen, hvorfor? Hvorfor må du pludselig tænke på ham? Fordi han... Ja. Jeg ved det. Hvordan er det sådan et orangefarvet lys, når man ser ind i et telt? Det er sådan et dejligt blidt lys. Det minder om lyset i kirken, da jeg var barn. Det der kom ind gennem de farvede ruder. Det har jeg aldrig tænkt på før. Er du klar over, at det er noget af det, jeg glæder mig til hver gang, når vi skal på campingtur? Den måde lyset falder ind i teltet på. Når det er regnvejr inde i byen, så regner det bare. Når man ligger i telt, så kommer det pludselig til at betyde noget. Det er ligesom, det bliver dagens vigtigste begivenhed, at det regner. Og det må man jo også indrømme, det er. Det er ligesom, man helt glemmer af naturen. Nå, er det det? Har du læst det? En bog. Det er skam, jeg tabte mine briller. Tak for det, ikke? Du knækkede dem. Nå, jamen, de er jo tabt for mig. Tænk alle de bøger, og jeg kan ikke læse i en sted. Jeg har aldrig før holdt ferie uden at kunne læse. Det er også et fjollet, ikke? Okay. Det er der ikke noget, der hedder.
der siden, du trampede på dem. Jeg skal ikke kunne sige, hvad der foregår i grunden, men jeg kan ikke vide, hvad der foregår i hovedet på dig. Jeg brød mig da ikke om at blive stukket af den veps. Der er ingen mennesker, der bryder sig om at blive stukket af en veps. Ingen gang mig. Hvis du ikke brød dig om at blive stukket af en veps, så havde du nok ikke lænet dig op af den. Du må da have hørt den. Om ikke andet, så er du ubevidst. Mener du virkelig det? Men det går op nu. Stakkes veps. Det var ikke min mening, at jeg slog mig ihjel. Men det gjorde du altså. Ja, du ved jo godt, hvordan det er. Der er noget, der gør ondt, og så lander man ud. Ja, det ved jeg godt. Du bliver knækket altså også mine briller. Så det var straffen. Ja, fortæl du vipsen det. Det vil sikkert blive med det. Men det skulle nødvendig være noget, der irriterede dig. Jeg tror, du tænker meget på, at det spiller en stor rolle at være ondt. Hvor er hun henne? Ved at lave ting? Jeg har ikke hørt den fløjte. Når jeg hører den fløjte, så bliver jeg nødt til at rejse mig og slæbe bakken ind. Og jeg kan ikke hvad der fik mig til at spørge i sin tid, om jeg ikke skulle slæbe den ind. Jeg har slæbt bakker ind og ud af den dør lige siden. Jeg kunne lade mig stå det, hvis de var tunge. Jeg gør ikke andet end bade herfra ud i køkkenet. Jeg må ikke støtte her igen. Med bakken. Jeg prøvede ikke, så var det tom. Men det var jo i hvert fald med til min venlighed, og jeg gør det hver dag. Ikke kun når vi er gæster, det gør jeg. Der var mindst ved at ske en verdensbegivenhed, hvis han virkelig har glemt at bade ud efter bakken her. Han er måske ikke blevet træt af det. Gud bliver lovet. Se ham styre sig frem og tilbage ved den bakke. Hvorfor opfører han sig ikke som en mand? Gud ved, hvor han har gjort den folke til kæden. Hvor jeg gerne er henne. Det kan man da kalde sarkasme, så klodser. Så er der ting. Nej, det var da dejligt. Ja, det var nok en overraskelse. Jamen, den kom, som det var en check på 100 pund. Jeg kan med, at hun selv har gemt fløjten, for at jeg ikke skulle høre hende komme, så hun kan beskylde mig for at være hensyns. Hvis hun bare ikke var der, så havde jeg mindst lyst til. Jeg tror ikke. Død, helt kørt ned. Hvis hun ikke var der, så havde jeg lyst til at gabe med hende. Jo, nu er her, det går ikke af. Hun ser mig ikke gabe. Hans øjne løber i vand. I de små typer. Jeg vidste, at han skulle have de andre briller, hvis han ikke var så fint. Ja, ja, det er godt, hvor du bare rundt. Ja, jeg er nået til den tredje kop, inden han er færdig med at røre rundt i den første. Skidt med det, hvis han sådan der havde husket at komme sukker i. Han skal ikke regne med, at jeg putter sukker i foran, så han kan brokke sig over, hvad det betyder. Var jeg træt? Havde en mærkelig drøm forleden om plæneklipper. Køber for, vi har ikke engang selv nogen plæneklipper. Der er ikke noget græs. Prøv at se på det lille stykke derovre på siden. Det, ja, det må man nok kunne kalde det rejse lidt smule værre. Det kan man klippe med en neglesaks, så det der. Bortset fra, jeg heller ikke tror, at de har nogen neglesaks. Jeg kunne i hvert fald ikke finde den i aften til mine tøjnægle. De krassede på landet. Hun havde haft rigtig godt af, hvis de havde krasset hul. Jeg kunne måske lære hende at lægge tingene på plads. Anden hylde i skatten, badeværelsen. Jeg har sat en øsken op specielt til det. Men så går hun hen og hænger sin toiletflaske på et udbetalt. Lige til at rejse rundt og optræde. Sikke en mand. Han kommer ikke bare med mit brug og den vildighed, jeg nogensinde har hørt. Han gentager. Ja, forstår du. Hvis man bare sørger for, at luftventilen ikke er strappet, så sker der jo ikke noget. Ja, det var jo det, der stod i instruktionsbogen. Hver eneste gang stikker hun med den instruktionsbog i næsen. Jeg fortæller hende noget, jeg ved af egen erfaring, og tror hun måske på, hvad jeg siger. Det kunne jo falde hende ind en gang i en drøm. Hvornår løb jeg egentlig sidst? Jeg mener rigtig løb. Jeg tror, det må have været lige efter vores brød. Til receptionen. Det må have været noget, han sagde. Hvad sagde han?
Hvad kan han så? Det var tid nu. Ja, det høsede ned, men hvad brød vi os om det? Vi grinede meget, det gjorde vi faktisk. Før i tiden lå vi meget. Der står også i instruktionsbogen, at vi heller ikke må fylde den helt op med koks. Ja, det kan være det, der var galt. Ja, det er muligt. Kom fra koks, Brigitte. Hvor skulle vi gå hen? Hvordan skulle vi indrette os? Jeg synes ikke, så